Velkommen til Films TV. I dagens udsendelse kigger vi kort på ugens nye premierefilm. Derudover har vi været til gallepremiere på den danske komedie Superclásico, hvor vi blandt andet mødte Paprika Steen, Bille August og Michael Bertelsen. Og så slog vi også et smut forbi Copenhagen Pigs Launchfest, hvor Sort Sol spillede live for første gang i årvis. Og vi fik talt med bandet efter den blændende koncert. Velkommen til. En ung fotograf får til opgave at eskortere sin chefs datter fra Mexico til USA, og da de mister den allersidste færge til det amerikanske fastland, bliver de nødt til at tage chancen og rejse igennem den monsterinficerede zone. I løbet af det noget aparte roadtrip melder spørgsmålet sig selvfølgelig, hvem er egentlig monstrene? Os eller dem? Kemien mellem de to hovedpersoner er langt bedre, end hvad man kan forvente af den gennemsnitlige science fiction film, men ifølge vores anmelder Andreas Ebbesen Jensen, kommer rumvæsenerne desværre aldrig til at virke specielt frygtindgydende eller interessante. Selv da hovedpersonerne bliver angrebet ude i junglen, føler man aldrig rigtigt, at de er i fare. Og det er filmens allerstørste problem. Den er så optaget af hele tiden at antyde, hvad der sker, at der ikke rigtig sker noget som helst. Og når vi endelig ser monstrene ordentligt til sidst, virker det hele ærligt talt ret bizart og antiklimatisk. 3 stjerner. Husk, at du i ugens første Films TV-udsendelse kan høre vores helt eksklusive interview med filmens instruktør Gareth Edwards. Den franske Min eftermiddag med Marguerite føles som en varm, doven sommerdag, hvor man ikke overgår at tænke sine tanker helt til ende, men bare daser videre, halvbagt i liggestolen. Man hygger sig på fortrinlig vis, er mere eller mindre underholdt og faktisk også lidt sulten undervejs. For det er trods alt en fransk film, og så skal der selvfølgelig både fortæres lækre, smurte baguettes og indtages en vis mængde trampede druer for at give den rigtige stemning. Og det kan Gérard Depardieu om nogen. Mine eftermiddag med Marguerite er en helt igennem traditionel fortælling, der hverken afviger på historien eller det tekniske plan fra den gængse opfattelse af disse. Naiviteten og den rendyrkede feel-good-stemning, som filmen er sovset ind i fra start til slut, vil utvivlsomt være for meget af det gode for mange. 4 stjerner. Som filmværk er Le Quattro Volte lidt af et mirakel. Stort set alle de elementer, som vi forventer en god film besidder, er fraværende. Der er så godt som ingen dialog, intet egentligt spændingselement og ingen store overraskende handlingstwist. Al traditionel tænkning synes at diktere, at den slags film bør være dræbende kedelige, men alligevel sidder man opslugt og fascineret tilbage. Le Quattro Volte betyder de 4 gange, og filmens sparsomme handling udspiller sig i det landlige syditalienske område Calabria, hvor i der gennemgås 4 forskellige forløb af eksistens. Som filmværk kræver filmen tilskuerens tålmodighed, men giver man filmen den, bliver man belønnet med et sublimt billeddigt. Ved første indtryk er Le Quattro Volte ganske vist en film uden egentlig handling, ord eller musik, men på fineste vis gør den de daglige gøremål til dramatik, gedernes brænde til dialog og vindens vislen til en hel symfoni. 5 stjerner. John er et menneskelignende rumvæsen, som er 1 ud af 9 børn fra sin planet, der alle bliver jaget af en gruppe ondsindede væsener, og hvoraf John altså er nummer 4 i rækken. Hvad præcis tallene henviser til er lidt uklart, men de ledede rummænd har allerede dræbt nummer 1, 2 og 3, og de er nu på vej efter nummer 4 i rækken. Hvorfor de absolut skal dræbe dem i rækkefølge er et godt spørgsmål, men måske har intergalaktiske mordere bare sans for orden i tingene. Som koncept minder I Am Number 4 en del om et afsnit af en science fiction serie fra 90'erne med lidt high school romance oven i hatten. Men selvom historien ikke ligefrem bugner af originalitet, så er filmen faktisk stærkest, når den vedkender sig sine B-films elementer. Instruktøren DJ Caruso giver filmen et vist drive, men samtidig forfalder han ofte til de mest udbrændte klichéer i sin visuelle fortællerstil, som ligesom plottet føles hugget fra utallige andre film. 2 stjerner. Philip! Har alle hernede taget en klichépille? Det er bestemt ikke let at være Christian. Hans kone er skrevet til Argentina, hans teenage-søn har mere og mere trukket sig ind i sin egen verden, og selv hans vinbutik står nu blot og forfalder. Men da hustruen vil skilles, bliver det alligevel for meget for den gode Christian, og han beslutter sig for omgående at tage til Buenos Aires og overbevise Anna om, at hun skal tilbage til ham og sønnen Oscar. At placere Superclásico langt væk fra de danske Amager-hylder og det hjemlige grå klima, giver først og fremmest filmen mulighed for, at det skal op med alverdens indbydende argentinske syn. På alle planer er der kæle for de visuelle detaljer, lige fra de flotte bybilleder til de stemningsfulde barer og den måde, som lyset fanger de kridhvide laner på. Paprika Steen fungerer glimrende som hustruen, men Anders V. Bertelsen stjæler billedet for alt og alle i en fortrinlig komisk præstation som den lidt skvattede Christian.
Man kan med god ret indvende mod filmen, at den ellers ikke gør frygtelig meget for at sætte sig ud over forventningerne, og at den er en lidt velforudsigelig størrelse. Men man ser gerne gennem fingre med svaghederne for at blive smittet med dens muntre humør. Dette er en klichépille, som man hjertens gerne sluger. 4 stjerner. Og i onsdags var vi til gallepremieren på Superclásico i Imperial, hvor vi støttede på alskens danske kendisser, som var mødt op for at se Ole Christian Madsens muntre farse. Velkommen til. Det er jo din søn, der har været med til at skrive manuskriptet til den her film her. Er du stolt over, at han går i fars fodspor? Jeg vil ikke være stolt over, men jeg er glad for, at han laver noget, der han har lyst til at lave. Altså, det er jo rigtig godt. Og jeg har også været så heldig, at jeg har læst manuskriptet her, så det er spændende. Det er spændende at se resultatet. Anders og jeg har jo kendt hinanden i mange år, så det er lidt som vi er, tror jeg. Altså, lidt frem i skolen og lidt tilbage i ledet, så kan du selv gætte, hvem der er med. Du har jo tidligere lavet Flammen og Citron med Ole Christian Madsen. Kan du fortælle lidt om, hvordan han er at arbejde sammen med som instruktør? Han er... Man stoler 380% på ham. Hans idéer, hans tanker, og han er enormt godt dygtig til at, give en mod på at turde give nogle bud og fyre den af. Og så er han god til lige at gå ind og rette der, hvor det blev lidt for meget og lidt for lidt. Så han er en drøm at have som skuespiller. Jeg vil gerne lige runde af med at spørge, for jeg er en meget stor fan af Borgen. Er der noget, som du kan fortælle om den kommende anden sæson? Er noget, du kan afsløre? Altså, min karakter bliver ikke sødere. jeg har jo skrevet under på, at jeg ikke må sige noget. Okay. Men, det bliver, intrigerne bliver værre og værre. Altså, jeg vil sige, altså, hvis man godt kan lide Borgen, som den er, så bliver man ikke skuffet i nummer 2 på nogen måde. I think it's great. I really liked it, so I'm really anxious to see it today with all this audience. So great. I Danmark har vi sådan en forestilling, en speciel forestilling om komediegenren, og vi har en meget folkekomedieopfattelse af genren. Og jeg vil godt prøve at lave noget lidt andet, eller noget der måske brød genren lidt mere, eller var en lille smule havde lidt større rækkevidde end kun det. Så jeg brugte faktisk ret længe til at definere, hvad det var, jeg ville lave, og hvordan jeg ligesom forstod komediegenren. Superclásico er sådan en slags forlængelse af en kærlighedshistorie og Prag. De hænger sammen på den måde, at en kærlighedshistorie handler om før bruddet. Altså hvor man ligesom kæmper med det, og ved at drukne, og ikke kan finde rede i det, man prøver at hænge sammen i neglene. Og Prag handler om selve bruddet, hvor en mand bliver væk fra sig selv. Som en labyrint, ligesom Prag er. Og Superclásico her er en lettere film, meget mere munter film, gladere film, som handler om efterbruddet. Og hvad der er sket, og hvordan det sker. Så på en måde er det samme ægteskab udsat for 3 forskellige æstetiske eksperimenter. Anna var på vej til et vigtigt møde med 2 brasilianske repræsentanter fra FC São Paulo. Har du set den? Ja, det har jeg. Okay, jeg har nemlig ikke set den. Okay. Det er ret meget, ikke? Du er ret meget med i filmen, ja. Er det for meget? Jeg synes, altså, din stemme er meget behagelig. Den har sådan lidt den der Alphonse Aubert feel to it. Okay. Altså, da jeg sad og læste op, tænkte jeg, det er sgu for meget. Ja. Nå, jeg har jo været lidt overvist på at stille dig verdenshistoriens vigtigste spørgsmål nogensinde, ja. Og det er, hvornår kommer de uaktive nyheder komplet på DVD? Nå, komplet? Ligger det? Jeg tror, det hele ligger på nettet, frit tilgængeligt, som sådan en pirat, så du kan bare... Der kan du bare downloade. Der kan du bare tage det. Okay. Jamen helt ærligt, bare feel free. Er det okay? Ja, ja. Okay. det rører ikke meget. Jeg er kun interesseret i, at tingene altså, kommer ud, ikke? Ja. Når der er betalt licens, så skal de bare ud. Ja, helt sikkert. Så det gør det bare. Fedt. Du spørger mig, om noget andet end Malbec. Tjene Notolino, kan du se Malbec? Nå. Har de ikke for? Altså, vin, det har jeg det sådan med, at det er sådan noget, jeg kommer til at gå op i en dag, hvor jeg ikke har andet at lave. Altså, det er ligesom med golf og klassisk musik og vin, ikke? Ja. Det forestiller mig, at det er, når jeg bliver ældre, men nu er jeg jo ældre. Ja. Så det er måske ved at være tid, men jeg har ikke forstand på det. Fodbold har jeg gået meget op i. Filmen foregår i Argentina, ikke? Jeg har hele Argentinas, da de bliver VM-verdensmestre i 78. Hele det hold har jeg. Autografer på. Dagen efter gallepremieren i Imperial var der gang i den i en anden Københavns biograf. I Gran offentliggjorde Copenhagen Pix årets festivalprogram, og Sort Sol gav den gas i salen bagefter med deres første livekoncert i årevis foran et meget begejstret publikum. Sort Sol var der for at understrege, hvor højt punkgenren vægtes i årets festivalprogram.
Et program, som kan hentes i de fleste biografer rundt omkring i hovedstaden, og som du naturligvis også kan finde på festivalens hjemmeside www.copenhagenpix.dk. Efter Sort Sols blændende show i Grands største sal, fik vi lejlighed til at tale med bandets forsanger Sten Bio Jørgensen og dens guitarist Lars Top Galia. Punk er et af temaerne, der er her på Copenhagen Pix, både sådan en visuel forstand og en auditiv forstand. Hvad er punk for jer, og hvordan vil I sige, at punk som fænomen har ændret sig siden helt tilbage i jeres spæde begyndelse? Altså for os var det sådan primært bare sådan et udgangspunkt. Vi startede der, og så har det ført en alle mulige andre steder hen. Så er det altså åbenbart også en genre, som ligesom er blevet, som nogen så tager op og ligesom går ind i og prøver at spille. Det er jo meget sjovt, altså. Det var der ingen, der rigtig troede på dengang, vel? Altså, det var også, man voksede op i en periode, hvor man bare ikke, altså man havde alt det, der var. Man havde det mainstream musik, der var. Man havde sgu også meget af det, der ikke var mainstream dengang. Og der var punken, eller punk var sådan en frelse nærmest, hvor du sådan ligesom kunne. Der kom et helt nyt rum, hvor man tænkte, det er her, jeg hører hjemme. Altså, ja. Det var. Og alle kunne sådan set være med. Ikke? Altså, der var også sindssygt mange grupper, der lavede én plade, og så forsvandt. Og når man finder de plader, de er faktisk ret gode plader, mange af dem. Men der var måske kun til én plade i mange af de bands. Og det er også tit jo fint nok. Altså. Der var ingen tvivl, man vidste godt dengang, at det her det er det vigtigste, der er sket i mange år. Det var der slet ikke nogen tvivl om. Her der blev skrevet en historie, det var man klar over fra starten af. Og det var også sådan et miljø, hvor halvdelen i dag, de er blevet kunstnere eller noget andet. Resten af den anden halvdel er døde. Ikke? Det var ligesom sådan en virkelig meget, meget heftig. Ja. Prisen var høj ved at være i det, og det var. Det var en vild dør at lukke op. Simpelthen. Det var en vild dør at lukke op, og det var primært kunstnerne, der overlevede i det. Ikke? Det er ret interessant, faktisk. Mm. Men nu vi har sådan en filmfestival her, som kunne vise, er det måske også meget nærliggende at spørge jer to om, sådan, hvad inden for filmens verden, hvad appellerer til jer her? Jamen, nu har jeg ikke lige set, jeg skulle ikke rigtig kigge i programmet. Det vil jeg gøre her, jeg glæder mig faktisk til, at jeg har faktisk taget det i min taske. Så. Jamen altså, jeg ved ikke, de har jo et fantastisk program. Jeg er selv i en anden sammenhæng samarbejdspartner med Pix, og har været det i årevis og præsenterer avantgarde-koncerter sammen med. Så altså. Jeg ved ikke, hvad skal man næsten med? Der er ikke noget, man kan tage fat i deres festival. Det er sådan en overflod af fantastiske tilbud. Altså, det er jo livgivende, og det er jo ikke så meget, når du arbejder i ligesom, det er jo ikke så meget, hvilken kunstnerisk disciplin du er, om det er musik eller film. Det handler om, kan man sige, om ting er interessante eller ikke er. Ikke? Og det er ligesom at gå ned i en fantastisk pladeforretning dengang, så den eksisterede, ikke? Og bladre rundt. Ikke? Sådan er det at være til Pix, der er 10 gode film hver dag, og man har det kun dårligt over alle dem, man ikke kan få set. Ja, vi glæder os meget til at give os et kast med programmet, og vi glæder os selvfølgelig også til jeres kommende turné. Det blev jo spændende. Det var fedt at høre derinde, som det sagt. Jamen, vi glæder os også. Ja. Det kan man roligt sige nu. Ja. Vi har ligesom taget hul på det i dag. Det lige startet. Ja. Men beklager, hvis det allerede er noget, jeg har tænkt om, men jeg har ikke hørt. Er der også måske noget nyt musikalsk materiale, du bød ind? Det er der ikke sådan lige umiddelbart, altså. Det kan vi jo se på, men altså, det er der ikke lige sådan. Vi har et projekt lige nu, og det er det, vi har sat hinanden til ud. Yeah. Det er, vi skal prøve at løse den her live-ting, vi vil gerne gøre det her. Derefter så taler vi sammen. Ja. Yeah. Altså, det er lige muligt, at man aldrig får set os nogensinde mere, som at vi indspiller et nummer. Altså. Ja. Yeah. Du var jo en kæmpe stor fornøjelse i en klovn, som vi i sin tid medvirker. Nå ja. Jo tak. Jo. Jamen, det var da meget sjovt. Ja, et fantastisk lille mundt. Ja. Du har måske nogle ambitioner om at spille skuespil? Nej, ikke på den måde. Jeg synes, det er skægt at være med en gang imellem, og det er ikke noget, jeg render efter, men altså, hvis nogen spørger, så plejer jeg at sige, at hvis du virkelig mener, at det er mig, der skal gøre det, så gør jeg det så også. Ikke? Ja. Det var alt for denne gang på Films TV. I næste uge er der premiere på thrilleren The Roommate, som er instrueret af danske Christian E. Christiansen. I den forbindelse kigger vi nærmere på andre danskers succes i Hollywood. På gensyn. Husk, at du let kan finde alle vores Films TV-udsendelser på hjemmesiden under Films TV-fanebladet. De ligger også i high definition på videovideo.dk, hvor du også kan finde flere udsendelser af Railgun TV, vores web-tv-program om spilverdenen. Du kan også læse flere anmeldelser og artikler på Films, som du kan diskutere i vores omfattende forum.